Non c'è Karim, opcja. Jag skall... Pissekoldt. Jeg fryser stadig, men tager så meget, at jeg ikke kan koncentrere mig om at formulere mig. Hvad siger du? Nå, nej, jeg har ikke fundet pejsen endnu. Ej, hvor er det stemningsfuldt. I det hele taget, så er det et meget stemningsfuldt sted, vi er. Han lyder sådan her. Jeg har endnu ikke fundet på et forspil. A lot of things can happen in between. Jeg ved ikke, hvad det er.